Kære forældre, kære elever, kære gæster, velkommen til Ranum Efterskole College Dimission 2018. Prøv lige at kigge op en gang. Luk øjnene. Og mærk, at i dag har solen fundet det rigtige sted på jorden at skinne. Fordi lige her, der er der simpelthen middelhavstemperatur, og nede på Sicilien, der går de rundt i 20 grader. Så tænk lige på de stakkels mennesker i det sydlige. Og Costa Ranum, velkommen til alle sammen. Vi skal starte med en sang. Vi skal starte med at synge Giv os lyset tilbage. Så skal der skråles igen. Ja, det er det sidste. Så er det nede i dit dybe træ. Det er klart, drenge. Floden har mange forskellige slags. Alle må leve og dø. Du er hjemme. Meningen er vel at så sine frø på en overlagt stjerne. Giv os tiden tilbage. Jeg håber, vi får en rigtig fin dimission sammen her, og give ordet videre til vores formand for efterskolens bestyrelse, Carsten Ulrik Næs. Hej alle sammen. Nogle af jer så jeg sidste fredag til en fest her, og det er jo næsten også det samme, vi holder i dag. Det er en stor fest. Kære elever, lige om lidt er det sommerferie, og et spændende skoleår er slut. For 11 måneder siden var vi også samlet her, og uden at vide det, tror jeg, at alle 11 måneder har flyttet meget hos hver enkelt af jer. I har fået mange oplevelser med, både her på skolen og under de rejser, I har været på. Jeg havde den store ære at være med nogle af jer i Nepal, og så, hvordan I tog imod de mange fremmede indtryk, og hvordan I via gaver og leg kom i tæt kontakt med nepaleseren. En stor tak, fordi I ville have mig med.
Jeg har læst, at der efterskoleår svarer til 7 elever i erfaring og modning, men heldigvis er de fleste af jer kun blevet 1 år ældre, siden I startede her i Ranum. Som formand for skolen glæder jeg mig over, at I har passet godt på hinanden, på skolen og på de ansatte. Held og lykke fremover til jer alle. Kære forældre, tak for lånet af jeres børn. Nu kommer de hjem igen, og efter at have boet tæt sammen med andre, gået i skole på en ny måde og rejst ud i den store verden og fået indsigt både i andre, men også i sig selv og det, som de vil stå for fremover. Tak for jeres store opbakning til skolen. En stor tak til Forældrerådet for opbakning til skolens arbejde, og ikke mindst for at arrangere elevfesterne i Havreslev. Indtil i år har jeg kun hørt om festerne, men i år har jeg været i den heldige situation, at vores datter har været elev på skolen. Og jeg har deltaget som forælder i 2 af festerne. Udover at det er dejligt at se de mange festede elever, og ikke mindst se og høre Casey live. Og det er imponerende ved selvsyn at se, hvor velorganiseret festerne var. Så tak til jer. Kære ledelse og ansatte, tak for jeres store indsats i løbet af skoleåret, uanset om det har været her i Ranum eller ude i den store verden. Det er dejligt at se jeres store engagement og anstrengelser endnu en gang at lykkes, så vi i dag kan tage en afsked med 14. årgang for Ranum Efterskole College. Det er den største årgang indtil videre på Ranum Efterskole. God og velfortjent sommerferie til alle. Carsten, du får jo en gave med hjem i dag. Du får din dejlige datter. Og det er saftsus mig godt gået at gå på en efterskole, hvor ens far er formand der. Og så ligesom afbøde alle de stød, det kan give, når vi andre laver ballade. Det har du klaret godt til dig. Se, nu er det forstanderens tale. Og det er noget, der hver år får kriller i maven og får mig til at blive nervøs. Og det er faktisk, det smitter rigtig meget, det med at være nervøs. Så hele kontoret går rundt og spørger, hvad har du tænkt dig at sige i år, Ola? Og så siger jeg holder i hvert fald ikke den tale, jeg har skrevet, for det har jeg aldrig nogensinde gjort. Fordi om et øjeblik, så bliver man revet væk af de følelser, der er inde i, og den stemning, der er blandt jer. Og jeg ved, hvor svært det er at sige farvel blandt jer. Men forestil jer, at jeg skulle være den eneste, der går tilbage, hvor svært det er, og se alle jeres ansigter, og hvor tomt det så er. Og det er jo sådan med savn og afsavn, at det faktisk er størst, hvor der er tomhed. Og nogle af jer skal så heldigvis ses igen til Nibe Festivalen snart. Og alle sammen, og så mange af jer som overhovedet muligt til den 27. oktober, når vi har gensynsdag. Så glæd jer. Det er ikke slut endnu, og det holder måske aldrig helt op. Det jeg vil sige lidt omkring, det er fællesskab og dannelse. Det har været mit lod igennem skoleåret at være den, der sådan skal holde fællessamlinger for en flok på 400 og plus, fordi de sidste 30 de er ustabile til at møde op. Så jeg er altid tilfreds, når det sådan er 400, så okay. Der er cirka 10% svind på fællessamlinger. Men undervejs har I hørt om Grundtvig. Jeg har ikke fortalt om Grundtvig og vist billeder af en gammel gråhåret mand, for jeg har ikke en idé om, at de trækker ret godt ind ved jer. I lukker ned, ligesom I gør fra reklamer på Facebook. Det er ikke selv ikke særlig godt med ham den gamle. Men i stedet for har jeg fortalt jer om, hvad fællesskab betyder. At fællesskab er stærkere end alkohol. At fællesskab er det, der holder sammen på vores samfund. Og at fællesskab er det, der giver jer alle sammen mening i livet. For den gode gamle Grundtvig, han sagde, at fællesskab og dannelse, det handler om at kunne indgå i hverdagslivet. I at forstå hinanden. Og i at kunne bygge broer imellem forskelligheder. Og det at ville være et folk. På Ranum Efterskole tager vi den helt ud. Vi er ikke en klassisk dannet efterskole i forhold til, at vores projekt er det danske folk. Men folk i den betydning, at vi er et folk i verden, at vi skal omgås med andre kulturer, andre sprog, andre forestillinger om det gode liv. Det fællesskab har vi igennem et skoleår nu forsøgt at vejlede jer ind i. Godt hjulpet af nogle stærke lærere, rigtig god ledelse, og jeg håber, at det har virket på jer. De sidste par dage har været en fantastisk afslutningsuge. Det har været super dejligt at have den uge, hvor vi ikke skulle til prøver sammen. For dannelse er faktisk at erfare, at ikke alt i livet kan måles og vejes.
De foregående 4 uger, der blev I dog testet og vejet i den grad som ingen andre i Danmark. Vi er rigtig stolte af, at nogle af jer i 9. klasse, der både har taget internationale prøver og de almene prøver, faktisk har et historisk rekordstort gennemsnit for hele årgangen. Det er super flot. Yes. Kære elever, i løbet af skoleåret, der har vi rejst rigtig meget sammen. Vi har taget imod verden, når vi rejste ud, og har fået masser af indtryk. Vi har brugt 2 måneder på at forberede hver af vores ekspeditioner. Men noget, der er måske endnu mere vigtigt i det samfund, vi lever i, den verden, vi lever i, det er også at tage og lukke verden op her i Danmark, og lukke verden op for det liv, vi lever, og tage imod dem, der har brug for os, med hjælp, eller dem, der bare er nysgerrige på, hvordan vi lever. Imellem jer sidder der elever fra næsten hele verden, og I har boet og delt værelser med hinanden, og delt fag og rejser. Og nogle af jer har været så søde at være vært for en elev fra udlandet i en weekend eller en ferie, og det er i fantastisk gave, I har givet de unge mennesker, både jer som familie, men også jer som elever, at I har lukket jeres liv op og jeres forskning om verden op, og det er noget af det, der gør en allermest dannet. Så tusind tak til alle jer, der lukkede op for de gæster, der også var på Ranum Efterskole. Kære elever, der er en ting, jeg godt vil have, at I liker og Facebooker og YouTuber og Twitter jer til, og det er #fællesskab. #togetherness og #nærvær. Og #nærvær, fordi i år har vi også oplevet en generation, der har haft alt for nemt ved at holde tilværelsen ud på 40-50 cm afstand. Og den skal længere væk, tilværelsen. Man skal have det lange blik på, og når I om lidt bliver sparket ud herfra, det dimittere betyder, det er at sende bort, så tag det lange blik på, hold skærmen væk fra øjnene, se ind i det, der giver mening i livet i stedet for, og det er lige foran dig. Og det skal være mine ord til jer, for det er det vigtigste, I skal opleve de næste mange, mange år. Tag skærmen væk, vær til stede. Kære forældre, jeres unge mennesker har hver dag passeret et anker. Som med Grundtvig er der ingen, der har spurgt, hvad er der lige med ham der? Der er heller ikke nogen, der har spurgt, hvad betyder det anker, der ligger herovre bag ved os? Et anker i livet er et fikspunkt, et pejlemærke. Det er noget, man rent fysisk kan lægge ind. Man kan lægge det ind i hjertet. Man arbejder også med i psykologien og kunne lægge det ind på et fikspunkt, hvor man trykker efter, så kan man mærke en historie, en oplevelse. Hver gang jeres unge mennesker ser et anker i livet, eller ser et anker igen, så kan det godt være, at tankerne kommer tilbage til Ranum Efterskole. Fordi man kan godt programmere en erindring. Et endnu stærkere billede på fællesskabet, og det at være efterskoleelev på Ranum, det har I oppe på gavlen heroppe. Det store billede, hvor alle elever og ansatte igennem de første 12 år af efterskolens liv er afbildet. Sidste års elever og jer, og næste års elever kommer samlet på om et år til foråret næste år, så I alle sammen med deroppe. Og når I kommer til gensynsdag, så kan I se op, at I også er blevet en del af det store billede fra Ranum Efterskole. Kære forældre, tusind tak for lån for jeres unge mennesker. Det har været en fornøjelse. Det har også til tider været en kamp. Så tak for kampen. Nu er det jer, der har ansvaret fuldt ud igen. Jeg bliver lidt højere om en time tid, når I er kørt. Så kan vi slappe helt af igen. Vi skal bare vide, det har været en kanon fornøjelse at have jeres unge mennesker. Det har været en utrolig berigende oplevelse for os alle sammen at dele hverdagen sammen med dem. Og selvom efterskolebussen har haft sine udfordringer, så er det alligevel kommet godt hjem til jer i trygge rammer, og jeg har fået sendt dem afsted til os igen. Så tak for tilliden. Tak for et godt år i fællesskab, kære forældre. Og så vil jeg godt sige til jer alle sammen, at jeg håber, at I vil tage Ranum Efterskole med jer i hjertet. Efterskolen er der kun fordi I er her. Vi er ikke en baglands efterskole, der har nogle foreninger eller organisationer, der støtter skolen. Det er kun jeres ord og jeres fortælling om vores skole, som gør, at vi er her i dag. Det er helt unikt
for en dansk efterskole, at den er båret af kun jer, der sidder her, og de, der er gået på skolen. Så tusind tak for alle jeres fortællinger om vores skole, og at I gider at give ordet videre, så vi også kan være her i fremtiden. Og så vil jeg ønske jer alle sammen en rigtig, rigtig god sommerferie, når I kommer til det om lidt. Yes. Der er en gruppe forældre, som vi skal se heroppe, og det er jer, der har stået for, eller turet og haft mod til at stå for forældrerådet, det frivillige forældreråd. Vi lige komme herop. Jer, der har været tovholdere og arrangeret mødeplaner og lister osv., vi har en lille gave til jer. Der er jo ikke kamp om at komme med i forældrerådet i folkeskolen, men med den succes, I har haft her, så vil jeg sige, at det tyder rigtig godt for de kommende generationer. Jeg har lige fået at vide, at Tina Helle er med på 16. elevfest. Lad os lige give dem alle sammen en stor hånd for det kæmpe arbejde, jeg har lavet for jer alle sammen. Og rigtig god held og lykke med forældretællet på Nibe Festivalen. I har en masse dejlige unger at passe på, og rigtig god gensynsfest til jer alle sammen også, og jeres arbejde der. Tusind tak skal I have. Traditionen tro, så skal vi også se et lille opvisningsnummer. Vi har spurgt vores dansehold, om de vil lige lave lidt underholdning for jer. Så med et øjeblik, så skal vi have for sidste gang vores danser på scenen. Sarah! Det er Sarah! Sarah! Stay okay. Kommer med i hverken, så det sådan. Hej alle sammen, vi er danseholdet her på Ranum Efterskole. Det er faktisk et hold, vi selv har arrangeret og selv har valgt at tage med til noget, der hedder HHI, som er en dansekonkurrence. Og i dag vil vi godt vise for jer, hvad det er, vi har lavet i løbet af året. Kommer forældrene til. Det synes jeg var bedre. Looking like
Yes, I need wash if them niggas want grease. Fuck him, then I get some money. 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 I need face, I need brain, concentrate. I go boom, product case, killer weed, rock the lace. And it dance on the safe in your face, in your slave body dance, turn shit into a night. Leon move, sit down. Who that nigga thinking that he frontin' on that man? Get the fuck off my stage, I'm the same. If I quit your bill, I still rock Mercedes funk. If I quit this season, I still be the greatest funk. My left stroke just went crash the crowd. Tusind tak til danserne. Så har vi en elevtale. Så tag rigtig godt imod Victoria Helmberg. Værsgo, Victoria. Today, I'd like to talk about the little world we have created this year. Our world was created on the 6th of August 2017, right here on these benches. 1 year ago, we were sitting here, all nervous and excited for our first day. We were strangers to each other. Actually, we were 457 strangers from all over the world. We weren't strangers for long though. When the school year began, we got to know each other. And we saw something new in each other. We became roomies and contact group, neighbors, classmates, travel companions, and friends. Our little world possessed of many things, such as morning exercise, a special order to stack our plates, lots of activities, amazing travels, and really expensive trips to Brugsen. Teachers even had to give us news update at morning assembly just so we had a clue about what was happening in the outside world. Even the time was special in our little world. It went so fast that you had to be careful not to miss something just by blinking. You would lay in your bed trying to ignore the morning music 1 second, and the next second you had to say goodbye because suddenly it was 10 o'clock in the evening. How many Mondays have you been sitting in class, half awake, and then waiting for Friday to come? Well, what do you know? Here we are 47 Fridays later, and now it's graduation. Times go by real fast when you're having fun. There's a lot of people I want to thank for contributing to making our little world such an amazing place. On the students' behalf, I'd like to show our gratitude by saying thank you to all these people. First, thank you to the kitchen staff for not only keeping us fed, but also bringing us on an extraordinary journey, food journey, which sometimes was a little strange. Next, I want to thank you, maintenance, for always keeping our home neat and cozy and lovely. And talking about being neat, I also want to give a huge thanks for administration for always keeping things together. Then there are the teachers and the intern. Oh, okay. Well,
then there's the teachers and interns who we felt present every single day. They were in front of the smartboards and they were in our rooms to say goodnight. They were to tutor us, to mentor us, and to inspire us. Huge thanks to you. It's really some next level teaching you got going here. Next, I want to thank Olav Storm for his amazing spirit and devotion for the school, for us, and for our little world. And of course, thank you for hiring the best vice principal. Joachim, you manage so many things at once, and you still have time to bless us with impressive speeches like the one you gave us at Gala. Last but not least, thank you to all the parents, not only for paying, but also for supporting us every second, every day of this year. Now my speech is coming to an end, and so is the school year. It's time to go back to the real world, but we will still have these unforgettable memories, experience, and relationships, and it will stay with us the rest of our lives. It will be a reminder of our year here at Ranum Efterskole College, and a reminder of our little world. So stand up, huge thanks of applause to everybody and to our amazing world. There was no supervision. I think they came from Prague. Thank you. Now we have a guest. And as you have in spirit, there's a very good friendship and kammeratskab between the students. And this is actually about friendship and kammeratskab because we have a guest, Martin Gregersen. Please come up here. From Rotary Løgstør, where they every year give out a prize for the best friend, and you choose amongst the students the best friend amongst you, the best årets kammerat. Welcome to Martin from Rotary Løgstør. Tusind tak, og goddag alle sammen. Hvor ser I skide godt ud. Det er en tradition, vi har haft i en hel del år i Rotary her i forhold til de lokale skoler. Og vi er rigtig glade, fordi dengang vi startede for en del år siden, der vidste vi jo ikke, at Ranum Efterskole i dag står som landets bedste efterskole. Er vi ikke enige om det? Se, i Rotary, der har vi en del opgaver, især internationalt. Og en af de opgaver, som vi brænder mest for og bruger flest kræfter på, det er ungdomsudveksling i hele verden. Og det gør vi, fordi at det at gå ind og være med til at skabe forståelse, kammeratskab, det er med til at mindske konflikter, og det er med til at gøre en bedre verden. Vi arbejder med sygdomsbekæmpelse og sundhedsfremme rundt omkring i verden, og det er verdens største erhvervsnetværk. I Rotary i Løgstør, der har vi i øjeblikket to, som er her i området. En fra Australien, en pige, og vi har en dreng fra Pedro fra Brasilien. Og i øjeblikket har vi en ude i Indonesien. Og det er noget, som vi sørger for sammen med Rotary-klubber at sikre, der styr på de værtsfamilier og de udvekslinger, vi har. Det er vi rigtig glade for, fordi det åbner verden. Og en af de ting, som vi er inspireret af, det er jo så, at vi også lokalt skal gøre, hvad vi kan for at skabe og understøtte de værdier, som har med kammeratskab at gøre, som har med det at, om man så må sige, forene os i de fællesskaber, vi er i. Jeg kan sige, at årets kammerat, som jo er valgt af eleverne, ikke af lærerne eller
eller af Ola, men af jer elever. Det er, kriterierne det er, at man udviser særlige evner til at skabe et godt kammeratskab selvfølgelig. Man er god til at knytte kontakter og løse konflikter, og man har særlige samarbejdsevner i klassen og eller på skolen. Tak til alle jer elever, der har deltaget i afstemningen, og jeg vil gerne nu kalde på en, der hedder Stinus Kæmpe. Se, det er sådan, at det er jo en rigtig stor efterskole, og derfor er det helt fantastisk, at det er dig, Stinus, der er blevet valgt af alle dine medstuderende. Og det, der er kendetegnende for dig, det er, at du går på den internationale linje, har jeg fået at vide, og du går i 10. klasse. Du er fantastisk energisk og en positiv kammerat. Du er god til at sætte nye ting i gang, og du er god til at få mange med i nye aktiviteter, og også eksisterende aktiviteter som løb, sejlads og sport. Det er jo rigtig vigtige ting, så jeg synes, at det i hvert fald helt klart kan leve op til de værdier, vi har stillet op. Jeg vil gerne give dig et diplom som bevis for det her. Ja, og det er klart, hvis du nogensinde skulle få brug for nogle gode anbefalinger, så kan du bare ringe til Storm og mig, så står vi klar. Ellers som bevis på den her nominering, så får du en musling, som jo er kendetegnet for muslingebyen Løgstør. Tusind tak, fordi I lyttede. Fortsat god dag. En ting er at blive valgt blandt sine kammerater. En anden ting er, at vi voksne har et øje for jer hver dag. Og fra starten af skoleåret ser, at der er nogen, der har brug for at blive løftet lidt, og også nogen, der klarer det fantastisk, selvom de måske havde en forventning om, det ikke gik. På Ranum F-skole, der præmierer vi også dem, der kan løfte andre, men også at dem, der er i stand til at løfte sig selv. Jeg vil godt give ordet til Nina, som er kontaktlærer for en helt speciel elev. Ja, den er lidt høj. I princippet så kunne man jo mene, at I alle sammen skulle have en pris, for I har alle sammen rykket rigtig, rigtig meget i år, og det ser vi godt. Og det er faktisk svært at vælge, hvem den ene er, for mange af jer har rykket jer helt ekstremt i løbet af året. Men nogle gange, så er det som om, at vi møder en elev her på skolen i slutningen af året, som vi faktisk ikke mødte i starten af året. Det er lidt ligesom om personen er blomstret op, og lige så stille har udviklet sig. Og den person, vi så i starten af året, er ikke den person, vi ser senere. Det er ligesom, der er nærmest en helt umenneskelig udvikling, helt ud af det blå. Årets udviklingspris går til sådan en elev. En elev, der igennem året har overrasket os gang på gang, har overskredet sine egne grænser og afsløret skjulte talenter. Sidste år, der havde den her elev et rigtig svært år, med mange udfordringer. Og da skoleåret startede her, var det en tilbageholden og mere privat elev, der startede, der egentlig havde svært ved overhovedet at komme op til undervisningen. De sidste par måneder har vi set en helt ny side. Nu går eleven forrest i planlægning af aktiviteter,
er rummelig og bakker op om sine venner, er empatisk, smilende og ikke mindst en kæmpe fighter. Årets udviklingspris går til en pige med ben i næsen. Hun er en pige, som er en af de første piger, der overhovedet har gennemført et high-track i Nepal, fordi det egentlig er så svært, at det næsten kun er drengene, der fysisk skal holde ud. Hun deltager i udholdenhedsdiscipliner som langdistanceløb og cykling, også som den eneste pige. Denne elev har lærernes største respekt og har i årets løb formået at ruste sig til fremtiden på sin helt egen og næsten supermandsagtige måde. Det skal du holde fast i, og holde fast i dig, når du næste år fortsætter med at udfordre dig selv, fordi du skal være udviklingselev i Peru. Marie-Louise Lykke Hansen, årets udviklingschef. Hun siger tak. Tillykke. Hello. At the very beginning of this school year, I don't know if you remember, we sang "Ain't No Mountain High Enough" as a kind of joke to see how you guys would be a long way away from children. But in my eyes, all of our students here have proved this fact of this song, that love and dreams cannot be stopped by physical forces like mountains. There are, however, a group of students who took their love of trying and doing new and adventurous things and their dreams of achieving their potential to the fullest heights by undertaking the Duke of Edinburgh's International Award. During the course of this award, they have showed outstanding patience, perseverance, and proved that they have everything it takes to affect positive change in their own lives and the lives of those around them. We send every single one of you out in the world now, not having taught you how to be great, but having presented you with the opportunity to discover that you're all great, and that greatness lies in every single one of you. And we've been so proud to see all of you, even you, Tor. I wish to thank you all for a wonderful year filled with fantastic memories, and to congratulate those that participated on completing this renowned award. If the participants could come up and collect their awards, that's Ben Temming, Steinas Kempe, Christina Jacobsen, Victor Javier Minatore Lamantinovic, Tobias Hoffman, Jonathan Dolberg, Cecilia Crenshaw, Johannes Birkholm, Anders Petersen Schmidt, Hanna Lauritsen, Katrine Stensdal, Carla Jacobsen, and Nana Berlinger Diditz. Jeg ved ikke, hvad det er. Årets største. Så jeg forstår ikke, jeg har ikke så over i stedet. Du har brug for en håndbejdsmæt. So one more time for our Duke of Edinburgh Award participants. Thank you very much. Thank you, Carl, and thank you, Heine, and thank you, Richard, for a great job. And we have a picture. Yes. It is once in a lifetime you get on the stage to get this very special award. We are very proud as a school to have this opportunity to give out this award. Yes?
Then I would like to give the word to my best colleague, Joachim Philipsen. And I have to say that it has been a very special year because in September I lost the balance because a nerve in my ear was confusing all the time, so I couldn't keep the balance. And one good friend and very good colleague kept me on, and that is Joachim Philipsen. So give the school leader of Ranum School a big hand. Hvordan kommer man lige efter den? Kære elever, tak for et godt år. Kære forældre, tak for lån. Det har været en fornøjelse for os at følge jeres børns udvikling fra første skoledag til i dag. Ja, faktisk fra nye elevers dag i foråret, hvor jeg kan huske, at I alle sammen sad også her foran og så lidt nervøse ud. Det er anderledes i dag. I er jo selvsikre, glade, trygge og voksne, tror jeg. Så kære unge voksne, det har været en unik oplevelse for os, og et helt fantastisk år at være sammen med jer. Det har for mange af jer været en rejse. Nogle længere og hårdere end andre. I har alle gjort det fantastisk godt. I har fra første skoledag været motiveret, nysgerrige og læringslystne. I har udviklet jer personligt og fagligt. I er blevet små voksne. Små voksne, vil jeres forældre måske sige. Men vis dem bare, hvem I er blevet, når I engang kommer hjem fra Ribe eller Nibe. I har vist, at I kan sætte jer mål. At I kan arbejde grundigt, vedvarende, og I kan præstere, når det kræves. I har opnået flotte resultater. De bedste i efterskolens historie. Ja. Nu er høje karakterer ikke alt her i livet. Det håber vi også, I har lært. Kærlighed, mangfoldighed og fællesskab er i virkeligheden meget vigtigere. Der er alligevel nogle elever i år, der til eksamenerne har bevist, at de kan noget særligt. Dem vil vi gerne hylde og honorere. Jeg vil gerne bede afdelingsleder Stine Damgaard og afdelingsleder Matthew Danneher om at præsentere årets højeste gennemsnit. Tak skal I have. Det er mig. Det skal da dig, hvad karakter er ikke særlig vigtigt, så derfor vil vi blive. Yes. Bare roligt. Det her er ikke en prøvesituation, og I slipper for at høre fra mig en masse. Det har I ellers været gode til herunder, både terminsprøver og de skriftlige prøver. For I har virkelig gjort det godt. Og det er ikke helt nemt at finde årets bedste gennemsnit, når man sådan kigger den ene og tænker, det må være det højeste. Og så kigger man den næste og tænker, det var højere. Og så ser man den næste, og så er det endnu højere. Det er helt vildt. I har virkelig gjort det godt. Hvem skulle have troet, I kunne gøre det så godt, samtidig med, at I lavede alle de her andre fede ting og rejser og hyggede jer sammen. Og måske ikke altid brugt stille time på at læse lektier. Jeg starter med 9. klasses højeste gennemsnit. Og almen. Og det er et gennemsnit på 10,9. Og det er Karoline Kyndeskov Møller. Du må gerne komme herop. Jeg fik 12 i almen fag, det var virkelig ikke at stå der. Jeg kunne sagtens have det, jeg bare ikke lyst til det.
Ja, og samme øvelse gjorde vi så også med 10. klasse inden for almen. Og igen forsøgte vi jo, og det her må være bedre, det her må være bedre. Men til sidst så kunne man bare ikke komme længere op, fordi gennemsnittet i 10. klasse på prøvekarakteren, det er simpelthen 12 lige ud. Det kan ikke blive højere. Så jeg vil gerne se Emma McCulloch her. Der var ikke lyst til at stå. Good afternoon, ladies and gentlemen. I'll try and make this as fast as possible because I'm in a suit and it's quite warm. Seriously. Over on the international side, our international exams went very, very well. Thank you. I'm sorry I was so angry at you, shouting most of the time, but I'm happy now. You know our results. The British system, a little bit old-fashioned, a little bit traditional, so we don't get our results until August. So looking forward to seeing them 14th of August, 8 a.m. in the morning. I'll be logging on, I'll be checking, and you'll be hearing from me. But a lot of you have also taken the Danish grades, the Danish exams, and we obviously have some great grades there as well. So for 9th grade international, and these are the people that have taken the international exams and the Danish exams. That is craziness. Yeah, you've done so, so well. But 11.3 for Andrea Bunderlykke. Please come up. And 10 IG, ladies and gentlemen. I have myself had the pleasure of teaching her. A wonderful, wonderful girl. This is the reason she's got high grades, is because I taught her, obviously. With an average of, ladies and gentlemen, 12. 12 alle sammen, yeah. Ladies and gentlemen, Carla Jacobsen. Should have been 13. What's happening, man? Let's give them a round of applause, everybody. What a wonderful results, and remember, when you got high results and high marks, you need to work even harder to support others. Okay, that's a real random one. Okay, for the last time, and it's very emotional for me, because I know it's very emotional for you, and when you have a relation, you want to start crying, everybody starts crying, but then we have to do some motion. So we'll sing Livstrædet, and you have to raise up when we are singing. Okay, let's start Livssangen. Livstrædet for sidste gang. Er I med? Livstrædet for sidste gang. Og man står op i omkvædet. Det var lige til jer, der ikke har været et år. Er I klar?
Yes, wow. Nu skal vi til et større logistikarbejde. Tag lige en tår vand. Hvis I har, så del med naboen. For nu vil vi gerne formelt dimentere jer unge mennesker ved at give jeres prøvebevis. I jeres mappe, som vi har lavet specielt til jer i år, der er der et prøvebevis og et aktivitetsbevis, og så er der også et karakterbevis. For nogle af jer er der kun et aktivitetsbevis, og det er fordi, som Matthew sagde, så kommer de internationale prøver først senere på året. Så ligger der en OSU-udtalelse, som er skrevet i forbindelse med jeres store obligatoriske opgave og projektudtalelse. Og så ligger der også for alle sammens vedkommende en kulturfagsudtalelse, som er en udtalelse om, hvordan vi har oplevet at rejse med jer ud i verden. Pas godt på jeres mappe. Lige en ting, Joachim han sagde, det der med næsten voksen. Skynd jer at give den til mor eller far. Det koster 450 kroner for at lave en helt ny mappe. Vi skal bruge en hel dag på at samle det sammen igen. Så pas rigtig godt på den. Den skal simpelthen til mor og far lige når jeg har fået den, fordi når vi er færdige med det, så er vi nødt til at tage afsked med det rigtige livstræk. Men inden skal vi høre 2 elever, som har en sang på hjertet, jeg har skrevet til i dag. Men først, alle beviserne til mor og far, ned og sidde igen, lytte, mærke savnet allerede, tror jeg, og så over at sige farvel til livstræet. Yes. Første kontaktgruppe er Anders Hansens kontaktgruppe. Rigtig. Jeps. Og jeg har lige fået den ære at læse alle de 450 navne op. Det bliver spændende. Vi uddeler kontaktgruppevis, så man holder sig klar hernede, når man ved godt, hvilken nummer kontaktgruppe man er. Og det synes jeg egentlig sådan på vegne af lærerne er godt, vi gør. Fordi nu snakkede Olav lige om det her med det her anker, og kontaktgrupperne er på en stor gruppe, kan man sige, et forankringspunkt, et sted, hvor vi har et mindre fællesskab, og hvor vi faktisk hygger os rigtig meget, og lærer sammen med vores elever. Men altså første kontaktgruppe, Asbjørn Skovbjerg Kok, Helena Høj. Nå, undskyld, jeg skal lige sige, at vi klapper først til aller sidst. Og det er simpelthen for, at alle får den samme klapsalve. Der skal klappes 45 gange, skal I tænke på rigtig mange gange. Så til allersidst. Asbjørn Skovbjerg Kok, Helena Højbjerg Nielsen, Mia Mathilde Krebs, Sara Vibe Ravnstrup, Anne Laura Jeppesen, Philip Leimans Schacksen, Frida Holmgaard Dybdal, Thor Jakobsen Rytter, Jens Magnus Tierslund og Tina Mark Møller. Og kontaktgruppe 2, Jasmin Thybo, Kille Falkensten Sten, Stine Plovmand Rasmussen, Lou Christoffer Vejø, Linnea Holm, Alma Pag Simonsen, Ulle Anda Hans Christian Rafaelsen, Mathilde Frederikke Niemann Mortensen, Misha Marie Mør Petersen og Sebastian Klokker Krog. Kontaktgruppe 3. Det er Frida Helena Kvist Hoffmann, Megan Guldborg Halberg, Theis Ryberg Werner, Karoline Andrea Jæger Andersen, Mathias Højland, Andreas Johannes Holm Nielsen, Christine Birk Brunsborg, Isabella Helve Jensen. Kontaktgruppe 4. Ledet af Amager. Thea Helle, Mathias Nør, Freja Overgaard Rasmussen, Camille Hansen Førgaard, Carla Jacobsen, Niklas Vibe Dinesen, Mette Amalie Hansen, Oscar Majgaard Skade, Michael Poulsen og Dalal Ismail Salman. Tillykke til jer.
Kontaktgruppe 5. Mikkel Segert, Carla Maria Juhl Prejsler, Toge Lyng Støvring, Madikken Emilie Hågaard, Bastian Rosenbæk da Cruz, Lauke Bøgegaard Estrup Nielsen, Thor Denfeldt Essebo Olsen, Katarina Louise Hale og Maja Guldberg Frederiksen. Tillykke! Kontaktgruppe 6. Christine Brust Hasbæk, Julie Dollerup Møller, Markus Chatur Pallesen, Cecilie Laura Olesen, Amalie Nygaard Fode, Annemette Buch Næs, Andrea Sofie Heiberg Andersen, Sofus Vollegaard, Konrad Martinus Bay og Freja Helena Vilstrup Thomsen. Tillykke! Kontaktgruppe 7. Daniel Højvang Groth, Anne Lovgren Persson, Jo Christian Solheim Laursen, Linus Thormar Lauritsen, Thomas Knakkergaard Bøje Nielsen, Therese Sommer Christiansen, Karoline Birk Nielsen, Sebastian Hovgaard Pedersen og Frida Sharma Rask Fisker. Tillykke! Kontaktgruppe 8. Det er Sofie Hinderup og Karoline Bolin, Nas Olivia Andreasen Hassan, Signe Vendelbo Juhl Hansen, Anton Wedding Stentoft, Emil Svending Svandholm Ahl, Isabella Hansen, Laura Sig Finnemann og Lukas Bay. Tillykke! Kontaktgruppe 9. Asta Sofia Knudsen, Mads Damholdt Haberstro, Lukas Emil Siger Heinzelmann, Karoline Jynke Rasmussen, Mads Olsen, Anna Vestergaard Madsen, Victoria Godfred Nielsen, Theodora Lyng Jensen og Mads Emil Pagh. Tillykke! Kontaktgruppe 10. Jonas Borup Korfitsen, Juliane Lund Sørensen, Nadja Ankerstjerne Arassen, Anna Clara Overgaard Schmidt, Sofie Ravnholdt, Laurits Møller Hellemann, Frederik Emil Hartmann, Andrea Carla Forsyth, Frederik Algren Dyrendal Rosenlund og Rasmus Johannes Jensen. Tillykke! Kontaktgruppe 11. Christian Brunsgaard Nielsen, Emma Træv Brødskov, Valdemar Vilhelm Seested Scheel, Simon Bertil Terp Ure, Sanne Birk Vestergaard, Frederik Svane Jacobsen, Sofus Lilkær Vakker, Andreas Christensen og Sigrid Vestergaard Lejer. Tillykke! Kontaktgruppe 12. Sofie Dalgaard Tras, Victoria Vagn Jacobsen, Nana Eva Almqvist Ellestrup, Simon Kongsbak Lyngberg, Nick Tvedende Jesus Olsen, Amalie Sif Jacobsen, Daniela Galisa Geischiert, Karoline Kyndesgaard Møller Christensen, Magnus Forsberg Madsen og Anne-Katrine Ravnkilde Lauritsen. Tillykke! Kontaktgruppe 13. Christoffer Dyre Madsen, Louise Brandstrup, Anna Søby Poulsen, Desiree Claude Brubu Bang, Rebecca Mosegaard Kesting, Jordan Jackson, Silas Vejen Sobo Arvidsson, Nikolaj Vej Brinkmann Olsen og Anne-Sophie Skov Jørgensen. Tillykke! Kontaktgruppe 14. Fritz Wilhelm Lykke Kruel, Anders Kari Christensen, Karoline Maria Olivia Kempel Jensen, Karoline Føge, Olivia Engelund Kusk, Amelia Gau, Emily Tusing Kronborg, Rasmus Nigård Heversen og Martin Balleby Jensen. Tillykke!
Gustav Bak Christensen, Camilla Nørgaard Nielsen, Annika Vildstrup Rigskov, Asger Lav Mikkelsen, Rebecca Aargaard Larsen, Mathilde Arntoft Efsen, Josefine Løndrup Agerholm, Sofie Ørgaard Christensen, Lucia Graf Andersen og Frederik Slot Nielsen. Tillykke! Kontaktgruppe 16. Steffen Dalgaard Jensen, Emma Møllegaard Dahl, Isabel Hultberg Hammerik, Amalie Svane Pedersen, Olivia Jørgensen Muleva, Oliver Nielsen, Karl Wilhelm Bak Ratmann, Thomas Bæk Sørensen, Albert Honoré Nielsen, Mille Christine Frederiksen. Tillykke! Kontaktgruppe 17. Nana Baumbæk Jensen, Magnus Nederby Nielsen, Mathilde Marcelle Java, Katrine Hartmann Larsen, Nana Vitrup Andersen, Hanna Ørum Lauritsen, Emilie Lumby Damkjær, Lasse Nikolaj Rahbæk Pedersen, William Emil Brøndbjerg Pedersen og Bertil Jong Andersen. Tillykke! Kontaktgruppe 18. Det er Laura Wagner Kaspersen, Malte Jarbæk Stenberg, Ingrid Ornstrup Helund Nielsen, Sara Julesgaard Mogensen, Christine Jacobsen, Emilie Leon Wu, Emilie Kramer Barrett, Ida Emily Søgaard Hansen, Peter Håb Nødgaard og Karoline Brun Kolding. Tillykke! Kontaktgruppe 19. Morten Storm Sletbjerg, Frederikke Skovsen Hjort, Sara Maria Hansen, Kajsa Cassandra Hedemann Carlsen, Frederik Melgaard Madsen, Jakob Knakkergaard Akker, Magnus Sønderis Jensen, Lærke Runge Svendsen, Andrea Kok Bønlykke, Sofie Rysgaard Jensen, Astrid Heiselbæk Lauritsen. Tillykke til jer. Og kontaktgruppe 20, det er Linette Kok, Christian Buskbol Nielsen, Christine Kelsen, Kasper Nielsen, Nana Holt Nibur, Mathilde Stensig, Teresa Kilea Skade, Lasse Emil Skifter Andersen og Julie Øllegaard Dorvak Christensen. Tillykke! Kontaktgruppe 21. Julia Linnea Sjøberg, Kian Benjamin Ilsø Christiansen, Cecilie Trev Pedersen, Johanne Jensen, Jonathan Sten Jørgensen, Sofie Kisby Holm, Asger Munk, Mathilde Christensen, Charlotte Nanna Brandstrup Jellum og Henrik Clausen Hulstad. Tillykke! Kontaktgruppe 22. Simon Bonde, Amalie Hovgaard Lang, Niklas Nora Holst Hansen, Katrine Nielsen, Christine Leonora Marie Pedersen, Luna Falk Lisberg Laursen, Cecilie Karmann Telqvist Jensen og Mikkel Plovmand Christensen. Tillykke! Og kontaktgruppe 23. Oscar Holm Svendingsen, Cecilie Ørbæk Overgaard, Karoline Bugge Skovgaard Herlevsen, Laurits Krohmann Henriksen, Nicoline Sofia Emma Ebbesen, Karl Frederik Rode Rasmussen, Emma Lind Lysgaard og Mia Cecilie Mouritsen Skov. Tillykke!
Kontaktgruppe 24. Fritz Strastrup, Lukas Østergaard Kløvedal, Hanna Bak Pedersen, Mathias Bare Christiansen, Magnus Kanstrup Ording, Christine Ida Antonsen, Annabelle Uldum Nielsen, Maria Lykke Rasmussen, Sofia Valentin Christensen, Alexander Jørgensen. Maria Lykke Kontaktgruppe 25. Det er Julie Bak Lindholst, Ane Lotte Kjærgaard Olsen, Paula Herdisbul Langekilde, Aske Sjøgrens Vestergaard, Rasmus Olesen, Gustav Rienfeldt Iversen, My Rane Moss, Nina Marianne Hall og Nicoline Bødker Madsen. Tillykke! Kontaktgruppe 26. Johannes Birkholm, Matthäus Andischak, Michelle Pedersen, Janine Ausner, Karoline Amalie Kramer K. og Malte Kajhøj Nielsen. Tillykke! Ja, det er lige vigtigt, at I bliver her i området, fordi til sidst skal vi have en elevsang. 2 elever har forberedt en virkelig dejlig sang, som lige er afslutning her på plænen til sidst. Kontaktgruppe 27. Sara Katrine Dennis Simonsen, Kasper Søgaard Iversen, Carla Ries Jacobsen, Mathias Thorsen, Emilie Unge, Kirstine Vejersø Henriksen, Lukas Tobias Morsø Christiansen, Frida Hartmann Bol, Katarina Alexander Green, Varidnan Røv Kosit Sharon Suk. Håber det er okay. Tillykke! Kontaktgruppe 28. Josefine Gutheil Mark, Katrine Bøker Christiansen, Andreas Ladberg Hav, Camilla Dinesen Tofte, Jonas Høgsbro Nielsen, Karoline Thomsen, Laura Bue Andersen, Anne Kærgaard Kok, Frederik Nihus Larsen og Leje Timothy Tinuet. Tillykke til jer! Og kontaktgruppe 29, er I klar? Erik Svandberg Nielsen, Tit Nordborg Christensen, Oliver de Marcos Jensen Vinkier, Amanda Marie Toft Jensen, Daniel Sørensen, Anne Christine Skjoldager Eriksen, Mengli Meini Ding, Bernard Maguire, Rata Prim Suit Pinio, Nana Tagård Eriksen. Tillykke! Kontaktgruppe 30. Maria Søndergaard Jensen, Mads Viby Jensen, Kasper Ebsen Bøgelund Pedersen, Ane Cecilie Lie Olsen, Elvira Herskin Skøbt, Ida Clara Hjort, Emma Irene Søndergaard Jensen, Nicolina Valentin Nørgaard, Jonas Fonner Ulsø Johansen og Maja Mahmoud. Tillykke til jer! Kontaktgruppe 31. Mathias Christian Rutter Rode, Alvilda Møller Kopp, Julie Møller Thomsen, Bjørn Top Christiansen, Iben Bjergbæk, Oscar Emil Huneus, Aidan Jeffrey Miller, Rasmus Frejerskov Stenberg, Mia Maja Hansen, Tanana Pløje Wong Pimompon, Anne Rødkjær Hansen. Tillykke! Jeg kan ikke gøre det der. Nej, det er helt sikkert. Kontaktgruppe 32. Mads Tim Damgaard, Nadia Rieland Jap,
Penny Flint Christensen, Noah Molbæk, Amanda Lundberg Meyer, Emilie Jensen, Oscar Viborg Jensen, Mads Bolsgaard Bramming Madsen og Julie Vammen Larsen. Tillykke! Kontaktgruppe 33, det er dig. Tobias Brix, Molde Krogen Parkville, Clara Jul Kammerlander, Anna Tønder Bus, Helena Eholm Pedersen, Anders Balser Rosing, Marie Kristance Nørtoft Olsen, Anne-Sophie Klitgaard Kryber Andersen, Victoria Rytzov Hjelmkrone, Niklas Erbo Rasmussen og Magnus Hjortlund Hansen. Tillykke! Kontaktgruppe 34. Emil Krog Christensen, Anne-Katrine Pedersen, Olivia Weiss Jacobsen, Mikkel Nielsen Skov, Lærke Højgaard Bertelsen, Cecilie Bjerre Krenschel, Emma K. Rosenkrantz Rasmussen, Nikolaj Stålesen, Radanit Faye Chantra Powerbat, Ida Morville Kruse, Victor Javier Minero Latinovic. Tillykke! Ja, det er en helt speciel gruppe. Gruppe 35, det er nemlig min årstensgruppe. Mia Wang, Inger McCuller, Silje Hågensen Knudsen, Karl Torell Stejlø, Mathilde E. Severinsen, Oscar Ågaard Jensen, Lea Ramsgaard Fuglsang Larsen, Tat Paul Pommelmar og Anne-Lie Louise Bunde. Stort tillykke til jer! Kontaktgruppe 36. Rikke Råbjerg Agerskov, Sisse Mathilde Ågaard, Thomas Svane Sørensen, Lars Rickert, Barbara Hagelund Piers, Nikolaj Spobæk Jensen, Benjamin Hoff Frydendal og Prima Prim Taptindes. Tillykke! Kontaktgruppe 37. Thea Nonbo Weigel Rasmussen, Marie Dyring Nielsen, Johanne Christian Nørbak, Johanne Nygaard Laursen, Marie Louise Lykke Hansen, Lea Damsgaard Lyng, Jeppe Lykke Friedrich, Tobias Skovsborg Silke, Nunfaria Faria Yakat, Flash Garfield Nari, Tanchanok Freshi Srirangaranyakit. Tillykke til jer! Kontaktgruppe 38. Nana Ballinger Didriksen, Katrine Elisabeth Stensdal, Christian Elund Olsen, Amalia Cirkeline Pryder Hansen, Anders Pedersen Schmidt, Emma Thal, Max Kemper, Oscar Jørgen Vitrup Andersen og Hazel Rose Williamson. Tillykke til jer! Kontaktgruppe 39. Tobias Hoffmann Jensen, Victor Melhedegaard Vasegaard, Andreas Viby Jensen, Daniel Flint Bjerg, Mathilde Andersen, Maja Damkjær Nørgaard, Sofie Nadina Toft Murat Begovic, Josefine Lemvig, Center Viggo James Vilgaard og Maja Sigler Volter. Tillykke! Kontaktgruppe 40. Laura Marie Risager, Gustav Anker Haringer, Sigurd Høsgaard Geismar, Malte Eli Vitrup Kreuz, Clara Thorup Jønsson, Josefine Larsen, Sofie Øllegaard Dorbak Christensen, Papavarin Proud Lalit Pulanant, Valentina Savido Caballero, Ngok Marie Nguyen Bau. Tillykke til jer!
Kontaktgruppe 41. Benjamin Harbo Strunge, Alberte Aldrup, Sebastian Møller Vejlin, Anne-Christine Aagaard Bjergmark, Anne Falk Ørndrup, Victor Wilhelm Goos Vendt, Sunacha Tang Apakunakon, Sudavich Son Vachiratanusson og Magnus Wortmann. Tillykke! Kontaktgruppe 42. Laurits Rensi Pedersen, Christine Grønborg Malgo Jensen, Elise Skoven Andersen, Sigge Sørine Bolander Jacobsen, Naja Marie Meyer Obel, Christian Bolsar, Mikkel Højvand Dein, Camilla Amaralak Rigsgaard Andersen, Dirabat Bom Chira Chanchai og Nina Sund Andersen. Tillykke! Kontaktgruppe 43. Det er Jonathan Danheiser Dolberg, Christoffer Kasse Juhl, Natalia Holflod Poulsen, Signe Bundgaard, Anne Lindegård Christensen, Jakob Bagnehøj Danielsen, Stinus Kæmpe, Signe Bilstrup Lendvig, Hanna Bille Folkmar Buse, Niklas Terp Eriksen og Carol Lisette Saninoni. Tillykke! Jeg har udlagt sådan 20 billeder. Kontaktgruppe 44. Mads Bøjner Svelle, Isabel Katarina Krohmann Thorup, Lea Nørgaard Jensen, Christine Stenil Andersen, Signe Svostrup Clausen, Helena Leupelt, Jacques Mathian, Finn Magnus Jendriksen, Ditita Prince Kongruan Pi og Asger Mostern. Tillykke! Yes, og som rosin i pølseenden tager vi kontaktgruppe 45. Frida Storgård Jensen, Emil Kjær Fuglsang, Ben Maximilian Temming, Line Randbøl Christian Gladmum, Line Randbøl og Christian Gladmum, Christina Dalgaard Mortensen, Mia Jarsbæk Primdal, Rikke Andersen, Sofie Bok Tingbak og Hanna Sofia Larsen. Du får lov til at slutte året af. Stort tillykke til alle sammen. Det har været fedt at være her sammen med jer. I'll give you a moment to please sit down again, find your seats, enjoy this very last moment together after we have passed on the examination papers. Ej, hvor er I geniale. Jeg valgte skyld. Det er fucking genialt. Nå, nej, den er... Vi er kongerne. Vi er kongerne. Min mindefond. Det fatter jeg virkelig ikke. Det forstår jeg virkelig ikke. Har I lavet sådan geniale ting som det? Vi har lavet ting helt... Det var mine bare bøne. Er vi klar på at tænke på, at vi har Yes. So for the very last arrangement for today, den sidste aktivitet i dag,
Bastian og Anne har skrevet deres egen sang til alle sammen. Om det at være på Ranum Efterskole. Måske også lidt om det at sige farvel. Når vi har lyttet til Bastian og Annes sang, så er forældrene velkommen til at gå med ned og spise frokost. Det foregår nede på torvet dernede. Det er sådan food court eller Ranum. Kære elever, det er en tradition, at I går over i skolegården og siger farvel til livstræet, og til hinanden selvfølgelig. Livstræet det bliver højere hver gang I går derover, for I vander det grundigt, har jeg lagt mærke til. Men det kan også godt tåle et kram, for er der noget i verden, man vokser af, så er det et godt kram. Så kære elever, måske ses vi igen, det håber jeg vi gør, til den 27. oktober til gensynsdag. Hvis I skulle på et tidspunkt finde ud af, at I vil have et sabbatår, så kom til Ranum Højskole, drag på eventyr med os igen. Kære forældre, er I blevet misundelige? Så kom på Ranum Efterskole til sommerkursus for familier næste år. Og så er reklameblokken slut. Og vi skal ønske jer alle sammen en fantastisk sommer og et fantastisk liv. Og hold nu sammen. Har man en ven med herfra, har man en til samlingen, har man en ven fra hver gang man møder nye fællesskaber, er man rig i livet. Hold ved hinanden, og tusind tak for i år. Anna og Bastian. Som Ola har fortalt, så har jeg skrevet en sang, som handler om det her med at stå på efterskole. Og den hedder By My Side, og Bastian har hjulpet mig med det her med musikken. Yes. Talk